Goddag alle sammen. Den her video, den er tiltænkt kasserer i klubberne og til dels klubadministratorer i klubberne. Jeg vil gennemgå, hvordan I indmelder nye medlemmer, opretter nye medlemmer i klubberne, og hvordan I betaler klubkontingent, og hvordan I betaler for indmeldelse af de her nye medlemmer. Så det første vi gør, det er at oprette et nyt medlem, og det gør vi herover i venstre side under medlemmer. Klikker I på, kommer I ind på en liste over de medlemmer, der er i klubberne, eller i klubben hedder det, og vi vil godt oprette et nyt medlem, så vi klikker her på ny. Så taster vi ind, hvad vores medlem skal hedde, og fordi det er en test, så skriver vi her test kasserer. Vi har på en mail, 1345, sportsdykning, og så taster I selvfølgelig ind en klub, og I kan kun vælge jeres egen klub, så det er ganske simpelt. I taster ind adresse, testadresse i Brøndby. Den finder selv byen ud for postnummer, Sjælland, telefonnummer. Det behøver I ikke. I kan godt. Det kommer ind på medlemmet, om de har lyst til at oplyse det. Fødselsdato. Vi siger, at vores medlem er født i dag, men i 1985, trykker OK, og så kan I se, at den selv vælger, hvilken aldersgruppe man hører til, og den selv vælger registreringsdatoen. I kan tilføje, hvad for nogle sportsgrene vores nye medlem dykker. Det er sportsdykning, og han laver også hun fridykning, og den primære er fridykning og OK. Sådan her, der kan vi se, at vores person her er oprettet. Nu leger vi, at den her person faktisk skal have en anden. Det er en instruktør i klubben, og det er administratoren, der kan ændre status på klubbens medlemmer. Så for at ændre status, så går vi ind på medlemmer. Vi siger herinde, redigere medlem, og under gruppen, der kan vi så tilføje, hvad vores nye medlem, eller også eksisterende medlemmer skal være. Er det en klubkasser? Er det en administrator? Club instructor? Hvad det nu måtte være. Så kan vi tilføje det her. Yes. Det er på den måde, I redigerer medlemmer. Jeg hopper nu videre til, hvordan I betaler kontingent ude i klubberne, samt hvordan I betaler for indmeldelse af nye medlemmer. Det gør I herover i betalingsmodulet. Der kan vi se kontingent, så den går I ind på. Jeg har snydt lidt, så normalt så går der lige et par dage fra I har oprettet et nyt medlem til betalingerne ligger klar. Men vi har et par medlemmer, som vi har oprettet i klubben, og det er kontoret, der har så sendt betalingen ud til jer for de her indmeldelse af medlemmer. Og det er et totalbeløb på 1605 kroner. Vi kigger lige en gang, hvad er det for nogle penge, der bliver opkrævet af os. Og vi kan se igen, indmeldelse af medlemmer, det drejer sig om 4 seniorer, 1 junior, det er 300 per seniormedlem, 180 per junior, og det er et helårs, fordi vi tæller os her tidligt på året, helårskontingent, og så kan vi se, at det er også et medlemsgebyr, oprettelsesgebyr på 50 kroner for seniorerne og 25 kroner for junioren. Samlet beløb på 1605 kroner, og vi kan se, at det drejer sig om de her personer hernede, så det lyder meget rigtigt. Vi klikker tilbage, så den her fakturaanmodning, den vil vi godt godkende. Så vi trykker godkend, og så kan man lige skrive, ser rigtigt ud. Det der så skete nu, det er, at vores betaling, den gik fra afventer godkendelse
Der kan I se, at vi har stadig et årskontingent liggende. Den går man ind på bagefter. Men den gik fra afventer godkendelse over til afventer betaling. Når den er på afventer betaling, så kan I vælge, om I vil betale med kort, eller om I vil betale med en faktura. Og herfra, der er det jo så bare at få den betalt, og når den er betalt, så bliver det så accepteret af DSF-sekretariatet. Og så er alt godt. I kan blive opkrævet ude i klubberne to former for betaling. Det ene, det er årskontingent, og den anden, det var indmeldelse af medlemmer, som vi havde før. En gang om året, typisk i januar, så får I et årskontingent. Det kommer an på, hvor mange medlemmer I har i klubberne. Det bliver sendt ud, og I kan på samme måde godkende og afvise den betaling, der er. Nu ser vi lige, hvordan det ser ud, hvis I afviser en betaling. Vi siger, at det her beløb bestemmer ikke overens, så vi afviser. Skriver, at der er for mange medlemmer. X person har udmeldt sig. Så trykker jeg afvis. Og så kan I se, at betalingen den hopper herover til afvist. Derved, der kan I som kasserer altid følge med i, hvad for nogle betalinger og fakturer I har liggende. I kan gå ind og finde ud af, hvad der skal godkendes, hvad der afventer betaling, og inde under historik, der kan I finde alle de betalinger, som I tidligere har lavet. Det var det for nu. Tak.